Print Production, godmorgen. Print Production AS i Horsens er en af de få printfabrikanter i Danmark, som er i stand til at fremstille en prototype i topkvalitet på under 24 timer. Jo, 24 timer, det er helt i orden. Vi ved, det er afgørende for vores kunder, at de kan arbejde hurtigt og fleksibelt, og det har vi indrettet os efter. Udover prototyper leverer vi også 0-serier og relativt store produktionsordrer med stor fleksibilitet og ultrakort leveringstid. Vi er desuden i stand til at levere print fra kinesiske underleverandører til meget attraktive priser. Print Production er således den eneste danske leverandør, der er i stand til at levere hele produktpaletten i rette tid, mængde, kvalitet og til den rigtige pris. Når ordren er modtaget, sikrer vi os, at de data, vi har modtaget fra kunden, rent faktisk kan gennemføres i produktionen. Det sker i KAM-afdelingen, hvor alle data analyseres og forberedes til produktion, så det færdige resultat med sikkerhed lever op til de krav og tolerancer, der skal overholdes. – 24 timer senere er prototypen klar til at blive sendt herfra. Processtyring og produktionsovervågning sikrer, at det færdige print lever op til de krav, der er stillet til det. Hos Print Production er vi specialister, når du har brug for enkle eller meget avancerede printplader i alle seriestørrelser. Altid produceret i højst tænkelig kvalitet og med meget hurtig levering.